var vokset op som en værende pige. Troede det skulle blive en ung kernefamilie. Elskede at lege, spille bold og de der ting. Var sammen med sine veninder og løbe rundt i ring. Men bag det søde smil var en kvæstet lille pige, som ikke kunne overskue det hun vidste hun ikke måtte sige. For hver gang hun kom hjem, skulle det til at smide tøjet. Kunne hun kun bede til Gud med et lysglimt i sit øje. Hvornår skal det her stoppe? Hvornår det her slut? Hvornår har jeg fået nok? Med blod ned ad ryggen og tår i sine øjne, tror hun på det nok skal blive godt. Tiden er uendelig, smerten lige sådan. Mor og søster ved ingenting. Nu mangler kun 3 slag med en rem, og så kan hun gå i seng. Hendes hoved er ganske enkelt ved at det eksploderer. Hun kan ikke holde smerte og tanker ud mere. Hun vandrer rundt med tanker om at ofre sig selv, og det er store tanker for en pige på 11. Hun savner sin tryghed, en person at holde om, men personen har for år siden ødelagt en bånd de havde fra de var spæd til de var 12. Men nu mangler hun omsorg, men i stedet mere vold. Hvornår skal det her stoppe? Hvornår det her slut? Hvornår har jeg fået nok? Med blod ned ad ryggen og tår i sine øjne, tror hun på det nok skal blive godt. Tiden er uendelig, smerten lige sådan. Mor og søster ved ingenting. Nu mangler kun 3 slag med en rem, og så kan hun gå i seng. Nu er hun 16 og kan selv sige fra. Hun har meldt til politiet sin voldeligt syge far. Hun har opbakning fra alle, og hun har fået sig en kæreste. Men han er der for hende, og det samme er hendes mor, som senere tager sig af hende, og det er også der hun bor. Hun er stadig dybt såret over de ting som der er sket, og hun tænker tilbage på den barndom hun har lidt. Hvornår skal det her stoppe? Hvornår det her slut? Hvornår har jeg fået nok? Med blod ned ad ryggen og tår i sine øjne, tror hun på det nok skal blive godt. Tiden er uendelig, smerten lige sådan. Mor og søster ved ingenting.